Du lytter til dagens episode af Fight Talk med din vært. Velkommen til Fight Talk episode 7. Og som I nok kan se her rundt omkring mig, så er Fight Talk studiet blevet opgraderet. Vi er i hvert fald rykket lidt rundt på det. Og det gør også, at jeg kan præsentere min første gæst i det her nye studie, episode 7. Jeg har den danske sværvægtsbokser, Kim Lundqvist med i studiet i dag til en snak om hans karriere, de oplevelser der har været indtil hvor han er i dag og øh, lidt om hvem du er Kim. Så øh, velkommen her til Fight Talk og tak fordi du har lyst til at, at komme og deltage. Tak, tak for det. Du er 32 øh, år gammel. Ja, det, det håber jeg da i hvert fald. Det håber jeg, i hvert fald. det vi kommer ind på bliver en fornøjelse og de ting vi skal snakke om. Men øh, du er du er 32 år gammel. Ja. Og du er oprindelig fra Nykøbing Falster. Ja. Og bor i dag her i København? Ja, ja, bor i Valby. Bor i Valby. Okay. Øhm, og øh, så er du som sagt professionel boxer. Du har øh, 14 professionelle kampe. 0 mm. nederlag. 8 knockouts. Ja, Passer det? Ja, cirka det. Det omkring, det var, at du synes mig frem til ja, det på hjemmet. Må da også sælge ind på nettet og, og lige ja, søge frem. Jeg har jo fulgt med. Ja, det passer meget godt. Okay. Ja, okay. <laughs> det, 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 det er sådan noget, vanvendigt. Det er det miste noget, der, man talte det mister man taler på et okay. eller andet tidspunkt. Man bliver også slået en masse, så, det så det, der er nok nogle, okay. nogle jernceller, der også det. ryger. Kim, øh, til dem, som ikke ved, og jer, der følger, følger med derude, så, øh, så har vi to jo faktisk en historie, som jeg egentlig tænker, at jeg måske lige vil starte ud med, og det kommer også lidt til at handle lidt om din amatørkarriere. Øh, fordi jeg mener, at... Øh, eller jeg ved, at vi to har, har mødt hinanden. Jeg havde øh, tilbage i... Hvad har det været? Midt, midt 2008-2009, der omkring, tror jeg. Måske lidt senere, faktisk. Senere. Det senere. var det senere, var det 12? Jeg tænkte, det var i du var 19 år gammel. Øh, øh, det var i 2011. 2011, ja. Der har du været 19 år, og jeg har været lige omkring de 30. Ja, men, jeg, var, jeg, var, jeg var, jeg var, 21. Var du 21? 21? ja, Der havde vi fornøjelsen af at dele ringen sammen ja. med handsker på ja. til Nykøbing Falster, Dalla, det var lige omkring nytår, mener jeg, var det ja, ikke det? Ja. det var den, den årlige nytårsgala der. Den årlige ja. nytårsgala i Falster, som var et, et stort amatør på Falster. Ja. Hvad var det? Det var din, hvad? Tredje, fjerde kamp? Hvor langt? kamp. Det var din tredje kamp? Ja, jeg har, jeg, jeg, har sådan et, jeg kan huske alle kampe. Ja. Næsten, tror jeg. Næsten. Ja. Jeg øh, nu behøver vi ikke at komme ind på, hvordan kampen endte, fordi at, øh, at den, den endte ikke til min forløb hvis man vil sige det sådan. Men, øh, men du var 19 år gammel, og øh, så yes. står der. 21. Sorry, ja. Det er ja men det er fanden. Øhm, og, øh, og så står der sådan en, øh, en 30-årig mand foran dig i din tredje øh, amatørkamp. Og øh, jeg fik at vide af min daværende træner dengang, at øh, du i hvert fald var pissende nervøs og, øh, og tænkte. fuck, der står sådan stort, en stor tatoveret stå ved at over på den anden side. Ja. Jeg var den dengang. Jeg havde ikke noget fuldstændigt. Det måtte man heller ikke som, øh, som amatørbokser. Ja. Der måtte du ikke have men, øh, Det Må du godt i dag? Det det er blevet ændret sidenhen. Ja, ja. Men hvad kan du huske noget fra den gang for vores kamp udover det vi ja, selvfølgelig vandt i sidste ende? Jamen jeg altså jeg kan huske det meste af de der de der ting de der ting, ikke? Altså jeg kunne sige jeg havde, jeg havde fået min først altså jeg var startet, det skal siges, at jeg startede jo sent med med boksning, ikke? Altså jeg havde en helt en kærlighed til kampsport og jeg kunne rigtig godt lide uh, thai mm. uh, som jeg trænede uh, en en kort periode uh, indtil klubben lukkede dernede og så startede til til boksning da så gik der jo ikke andet end jeg tror det gik to måneder fra jeg startede i klubben til jeg havde min første kamp, ikke? Ja, var det sådan en diplomkamp eller gik de ja, det var, direkte? Jeg, jeg havde jeg havde jeg havde en diplomkamp, men det det svæ, super svært, væk diplomkampe. det det er svært. De, de blev stoppet, ikke? Ja. Det var for hårde. Så jeg jeg røg ud og fik uh, rød til sådan en uh, turnering over i uh, i Nordjylland, og så uh, og så, uh, så havde jeg to kampe den weekend der og vandt begge to og, ja. Og så kom kampen øh, ned Nyningen F, øh, Jamen, ny -F var, og der. Og øh, jeg vil sige først og fremmest så øh, så er det jo et velbesøgt stævn. Ikke? Mm, der der kommer kom, kom, kom sådan der 1400 mennesker, ja. 1200 mennesker, ikke? Øh, og jeg var jo helt ny i, i kampsport, altså boksning og ja, Og øh, så skal jeg så møde øh, den store Nick Barne, ikke? Altså, <laughs> nej, no, men på det tidspunkt, altså, jeg, jeg, vil sige, jeg var jo, jeg kunne, jeg kunne kun lige kravle op over supersøgelsesgrænsen, ikke? Altså, fordi at, jeg ja, den, har været, jo... den, er en af plus 91, så er det ikke sådan der? Jo, jo, jeg, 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 jeg tror, jeg lovede varet 93 kilo ja. eller sådan noget, ikke? Og var, øh, altså efter jeg havde, jeg havde tabt en masse kilo, efter jeg var startet og så videre, ikke? Og, øh, og så lige så skal jeg møde en mand på 100, jeg, jeg mener, du 128 kilo? Eller ja, så det passer noget. meget. Ja, jeg, var, ja. Jeg var en stor dreng. Og, den og jeg kan godt fortælle at jeg var simpelthen så nervøs. Det var jeg. jeg, var, jeg var, jeg, vil sige, jeg, øh, jeg, stod ude bagved, og jeg, altså, jeg, var, jeg var så nervøs. Og, øh, og jeg var slet ikke spændt. Jeg var så nervøs. Og jeg sagde til min træner, at jeg kan jeg ikke, mand. jeg, havde hovedkampen. Jeg, jeg, jeg. det var hovedkampen, og jeg sagde, at jeg kan ikke, jeg kan ikke, det kan jeg ikke. Så til sidst, så min træner, efter han havde hørt på det i, i noget tid der, min gamle træner, så sagde han, prøv lige at komme med en gang. Så trækker han mig lige ud i baglokalet, og så råbte han mig en, en, en middagsskillende, det kan jeg godt fortælle dig. Jeg havde hårdt dengang, ikke? Ja. Hold kæft, mand. Han skræmmer mig ind i hovedet. Ja. Og øh, <laughs> så var det bare... Og så, det. så sagde jeg, nu går du bare ud, og så smadrer du bare. Og så, ja, stop, så er det bare det, jeg ja. gør. jo. Altså, så... og, og det må man sige til, at du gjorde. Det var... Øh, ja. Hvad jeg kan huske i hvert fald, så var det øh, første gang, jeg stod foran Southpaw, som jo er din boxestil. Ja. Jeg tror faktisk aldrig, jeg havde... Øh, jeg havde egentlig aldrig trænet med en Southpaw eller sparet med en Southpaw. Så da, da Thomas Møllenberg, som var min træner dengang for, for de legeboksklub, han, han siger til mig, jamen Kim, han står Southpaw. Jeg synes, okay, <laughs> jamen fair nok, så, så er det det, vi ligesom står foran. Og, og jeg havde jo egentlig jeg havde jo aldrig nogen planer om, at boksning skulle være min vej. Jeg havde jo startet med boksning, fordi jeg ville være bedre til at til striking, til at kunne slå, i form af, at, at jeg ligesom havde forældre, som var lidt i, at jeg gerne skulle være MMA-kæmper og have nogle mma kampe mm. øhm, Og jeg kan huske bagefter, at jeg var sådan lidt, hold da kæft, fordi der var, der var grus i hænderne, og du slog allerede hårdt dengang, og det har jo selvfølgelig udviklet sig med din, med din karriere fremad. Men øhm, jeg synes, det er det, for, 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 at have kendt dig den dengang, og så følge med i, hvor du er i dag, synes jeg, det har været fascinerende ligesom at følge med i at se den her 21-årige dreng, der står foran mig. For det var du jo lidt, selvom at jeg var også stadigvæk en knægt på sin vis. Men, øh, men at kunne følge med i, at du så øh, fortsætter en, en amatørkarriere. En amatørkarriere. Øh, du har været sjældensmester, du har været Danmarksmester, du har været Nordismester, og du har også været med på landsholdet. Øh, ja, altså jeg har jo jeg har været helt møllen igennem, ikke? Det, EM det, må, og, det må man sige. EM og VM, og, og prøvede ja. at kvalde til OL, ja. hvilket da ikke gik så godt, men, men sådan er det ja. Hvordan, øh, hvis man sådan kigger på din amatørkarriere, hvordan, hvad, har, hvad har fokus været der? Fordi jeg tænkte, som du selv siger, at du har altid været glad for kampsport, og, øh, og du startede med noget tegboksning, og, og du, jeg har også nævnt på et tidspunkt til mig, at, at du har lige prøvet noget brydning i en, i en ung, ung alder. Men, men da boksning ligesom sådan begynder at følge din hverdag, og det begynder at blive... I Sjællandsmesterskaberne og Danmarksmesterskaberne og sådan ting. Hvornår begyndte du ligesom at sige, okay, jeg, skal, jeg vil gerne blive professionel. Jeg vil gerne ligesom tage det videre. Altså, jeg vil sige, først og fremmest, så tror jeg, at det var dengang med, at, at den den dengang jeg startede, det havde jeg stor... Øh, til at starte med, at sige, hvilket nok er for de fleste, der starter med Karlsborg, så tror jeg, jeg måske, at jeg var en smule rød Ikke? Mm. Altså, jeg vidste ikke rigtig... Jeg havde ikke rigtig noget sted lige, at, og, og jeg, hvor jeg følte, at jeg hørte til. Jeg, jeg var ikke... Øh, øh, jeg havde ikke rigtig, lige siden jeg havde spillet fodbold som ung knægt, havde jeg ikke rigtig sådan været med i en klub ud over de her korte perioder, hvor jeg havde trænet noget tagboksning og så videre. Og så jeg tror, at det der med, ligesom, at der er nogen, der ligesom, tog sig af mig og så videre, det gav mig ligesom en, at først og, fremmest, først og fremmest, så gjorde det, at jeg ligesom fandt et sted, hvor jeg var god nok, eller hvad man siger, ikke? Og så tror jeg, at øh, lige så stille og roligt, så vokser ambitionerne jo det her med, at øh, når, man så, ved, når folk spurgte mig, hvad, hvad er dine planer, og sådan noget, så sagde de, at jeg, jeg, vil gerne med til... Jeg, jeg husker, det, øh, første gang, jeg vinder sjældensmesterskabet. det gør jeg jo tydeligt. Jeg tror mm. jeg ikke, jeg har rettet en, en kampe eller sådan ja. noget, jeg vinder. Og da, der siger de, jamen, hvad, hvad, er planen? Så siger de, jamen, det var tv to øst var du der filmers siger, siger jeg EMVMOl altså det, det var det var det var målet og den gang der fik jeg lidt lidt huk for det fordi at øh, det var meget store ambitioner i i, i sådan for sådan en nybegynder ja. altså øh, starte sent og så videre så men øh, tingene tog fart jo også, mm. og jeg og jeg kunne mærke at øh, at at jeg virkelig kunne det var virkelig et sted, jeg slog til altså det var bokseringen ikke altså jo. det er virkelig et sted, hvor jeg jeg jeg, jeg, jeg følte 100%, at at jeg ved hvad jeg laver og øh, Uh, at jeg så ikke fik de resultater med, som jeg ligesom føler, at jeg havde niveau til mm -hmm. det, det, det det skyldes nogle andre aspekter end boksningen, ikke? Jo. fordi man kan sige, du du, du træner jo i, i stort set hele din amatørkarriere er du i Nykøbing ikke? Nej. Du rykker, jeg, du, rykker du til herligt ret tidligt? Ja, jeg, jeg rykker til. Altså jeg er det første to år, jeg er jeg i uh, i Nykøbing. Nykøbing. og så og så bliver vi enige om ligesom at, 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 at der skal ske noget andet, ikke? Ja. Jeg skal, jeg, skal, jeg skal et andet sted end for at, at udvikle mig videre og, og, og blive bedre. Og så er det, du vælger at rykke fra Jürgen øh, Falster til, til Valby og Herlev klub? Ja. Eller er du ja. et andet sted i Herleb? Du tager direkte til Herlev. Jamen Jeg har altid været rimelig sikker på, at i de, i de valg, jeg tager omkring øh, det, her sådan har jeg altid været. Jeg føler min mavefornemmelse. Og jeg, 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 jeg vidste godt, at øh, dengang var, var jeg helt ny, men jeg vidste godt, og i min snak med min tidligere træner, vidste jeg godt, hvor det var, at øh, tingene skete. Mm. Og, øh, og på det tidspunkt, der havde Rashid Drisi som, øh, som var træner i Herlev Boxing, han havde lige ja. startet op øh, i Herlev og var ultra ambitiøs og, og var selv tidligere topbokser osv. Så, så, så jeg vidste udmærket godt, at, at det var selvfølgelig den vej, jeg skulle gå, hvis det var, jeg gerne ville noget, jamen så skal jeg til de bedste. Ja. Og det, hvor, hvor kom kontakten derfra? Var det gennem landsholdet, eller, eller var det bare en, der øh, mødte på, på din vej? Fordi det er jo ikke sådan så, at... Falster og Herlev, det er jo ikke nej, sådan, nej, nej. Ikke lige ved siden af den anden. Nej, det, er, det var faktisk min, min tidligere træner og, og formand øh, nede i, ned i bokseklubben i Nykøbing, som, som sagde, prøv at det er, fra, det er fremtidens klub. Ja. Øh, Paul Anker, som var, det, det, var også ham, der ligesom var, ham der til at starte med holdt mig til ilden, øh, og, og, ligesom tog, sig, øh, tog mig til sig, ikke? Mm -hmm. øh, og så et stort lys i mig. Og han, og han, han sagde, Jamen, prøv at høre, øh, her er det jo det fremtidens klub, altså, okay. fordi Rashid han, han har noget ekstraordinært, der er noget ja. nyt, øh, og, og han vil, øh, er dedikeret til det. Ikke? Og så, så er det den vej, vi gik. Når du siger, at vi snakker EM, VM og, og drøm om OL, øh, hvis nu vi snakker OL, så øh, ved jeg, at i hvert fald i andre sportsgrene, så er det stadig mulighed at være professionel og stadig kunne deltage som som en OL-deltager, selvom man er professionel kæmper, er det stadig en mulighed som bokser også? Jamen, det har jo, det er jo åbnet sig op nu, ikke? Ja. I gamle dage var det jo helt lukket land. Altså, så snart du havde skiftet som... Så snart du havde fået den første profkamp, eller skrevet under på kontrakten, så var du så var faktisk, du, så var den ududluttet. der lukket. Ja, så var ja. du udelukket. Men det åbnede øh, de jo op for, at... det de op for, ligesom at... Det skulle være mere... skulle mere large, ikke, Med de her ja. ting. Og så, så nu er det faktisk okay, øh, eller fuldt ud lovligt at, at gå tilbage og at være og amatør, være, ikke? Være ja. amatør, ja. Ja, det er det. Er det noget, der, der har ligget i dine tanker, eller noget, du har gået og tænkt, skulle det være noget, man skulle prøve at tage med på vejen igen, eller er den dør ligesom sådan Jamen der, lukket, efter du Der skete jo faktisk det, at efter mit mislykkede øh, kontraktforløb med Team Sauerland og, ja. og alle de her ting, så valgte jeg faktisk at, øh, at lige prøve at lige sætte det hele op fra, at prøve at starte det hele forfra. Mm. Og øh, så sagde jeg til mig selv, nu vil jeg prøve at... Hvad var det? Det var i, to, det var i 21, ikke? Og der, der, så siger jeg til mig selv, okay, nu er det tre år til OL, og øh, det kunne godt være, at jeg skulle give den et, et shot mere, ikke? Og ja. prøve igen. Så jeg går til DM, og, og vinder DM, og øh, så kommer vi ud, til nogle internationale turneringer og så videre, men, men jeg, kan godt mærke, at, jeg kan godt mærke, at niveauet er der, men min stil har ændret sig så meget fra amatør op, til pro, ja. Jeg var al, jeg var, jeg har altid været langsom starter. Mm -hmm. Det har jeg altid været altid som amatør. Jeg har tabt altid første omgang, fordi ja. jeg var en langsom starter. Men jeg kunne godt mærke, at jeg havde virkelig svært ved at komme i gang. Mm -hmm. øh, jeg brugte for meget tid på store og analysere og de her ting og og det her med, når man så skulle øh, lægge, præ, altså for eksempel det her med at skulle boxe højt tempo, så, så, så ofte så havde jeg rigtig svært ved at lægge, lave højt tempo i forhold til bare at stresse mig selv. Mm. Altså, så begyndte jeg begyndt bare at stresse mig selv, og når jeg begyndte så at stresse mig selv, jamen, så blev det faktisk bare noget rød. Ja. Så jeg, jeg mærkede meget hurtigt, at det nok ikke var det rigtige for mig alligevel at, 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 at kunne tilbage. Øhm, og, øh, og så må man jo lige genstarte igen igen. Og så må man, så må man ligesom finde ud af, det hvordan det er noget, så. Så skal ske. Ja, selvfølgelig. Ja, fordi boxning, jeg var ikke færdig med boksning. Det, det kunne jeg godt mærke. Altså, jeg, det, var, det, var bare, det var bare sporten, boksning. Fordi det kan, det kan godt virke ens men det er to vidt forskellige sportsgrene. Ja. Vi hopper lige lidt tilbage til, du var selv lidt inde på det i forhold til, til det her øh, samarbejde med Sauerland, som, som lidt røg op i hat Men hvis vi lige hopper tilbage til starten af, altså hvad kan man sige, slutningen af amatørkarrieren, og du vælger gå pro, du er hos Herlev Boxeklub. Hvordan, hvordan kom det her ligesom på, på benene til at sige, nu, øh, nu stopper jeg som, øh, som regerende dansk mester, og nu træder jeg ind i de professionelle rækker? Jamen altså, jeg tror, Øh, jeg, jeg ved ikke jeg havde jo ikke jeg havde ikke nogen drøm om at blive prof direkte jeg synes mm. jeg har altid synes at amatørboksning var var utroligt, utroligt stor ære i at, at vinde de her ting og, ja. og, og få medaljer hjem til Danmark ikke men øh, men jeg kan også også godt mærke at øh, jo ældre jeg bliver på det tidspunkt der er jeg jo øh, 27 år og jeg er lige kommer fra jeg har været dansk mester fire gange jeg har været nordisk tre gange mm. du ved de her ting så så jeg kunne også godt mærke at jeg jeg kom til jeg kom til EM og bokser et rigtig godt EM. Jeg møder, der, altså jeg, øh, jeg, jeg, får en, jeg tror, jeg får en femteplads til EM, ikke? Ja. Og, øh, og så kan jeg jo mærke interessen. Altså, jeg, jeg slår ham u øh, 22 europamesteren på røven i, øh, i, i, den indledende kamp, ikke? Og, ja. og møder deres EU-mester fra England, ikke? Og bokser en helt lige kamp, og, sådan noget. Og så, og så kan jeg jo mærke interessen, siger, og så... Og så, og så øh, så får jeg et tilbud fra Team Sauerland, Kommer, de, de, tager kontakt til mig, og har en interesse i. Det, det var, der var jo stadigvæk et marked for det på det tidspunkt i Danmark. Der var jo mm. tv-aftaler ja. og så videre, som Tim Sauerland havde. Ikke? Øhm, og så var det sådan set bare... Øh, så havde jeg et VM, som jeg rigtig gerne ville have overstået. Ja. Også fordi jeg havde kvalet til VM, og så... Øh, så så jeg ja, efter VM, så, så, så tager jeg skridtet. Så tager du skridtet? Så tager jeg skridt ja. Men når du så siger, så tager Team Sauerland kontakt, er det sådan, der, at, øh, at, de, tager, de tager ud og ser, hvem er, hvad kan man sige, hvem er de opkommende stjerner? Hvem er det, vi skal, skal, have i stald hos os? Eller er det et spørgsmål om, man har gjort opmærksom på sig selv på en anden måde? Jeg tror, det var rent... Jeg tror, det var det her med, at jeg, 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 du ved, jeg... det så ud som, jeg kunne slå hårdt, ikke? og ja. jeg, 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 havde en... Øh... Nu siger jeg det selv, altså jeg, jeg, jeg har et... Øh... Jeg ser rimelig sådan okay ud. Yeah, yeah. Altså sådan du ved jeg, er en, jeg er en flot fyr. Jeg, jeg yeah. kan godt. Jeg, jeg, jeg altså jeg kan øh, øh, og jeg snakker pænt. Yeah. Og jeg er et ordentligt menneske. Og yeah. så tror jeg bare det her med kombinationen, det tror jeg bare de synes det var interessant, ikke? Altså og så det her med på det tidspunkt øh, med Team Sauerland. Mm. Det var lige der hvor at Mikkel Kessler han skulle gøre comeback. Yeah. Han skulle gøre comeback og og de vil så gerne have jeg kørt, jeg blev kørt op lige i røven på ham, du ved. Så skulle jeg bare følge med der, ja, og, på hans karriere, så endte det, at, at de stille og roligt bare blev ført frem. Ikke? Jo. Øh, men tingene ville så bare, at der skete en masse ting med Mikkel, og, og det var, hvad det var. Mm. Øh, og det så skete der var også bare en masse ting med team Sauerland altså på det tidspunkt. Ikke? Jo. Men jeg tænker ikke kun, at til trods for, at det er et samarbejde, der er gået, hvad kan man sige, gået i vasken, eller ikke er blevet til det, som måske alle forventede eller havde et håb om, for, på dine vegne også i forhold til, til din karriere. Så, øh, så har det vel også været noget, der har været med til at, øh, at hvad kan man sige, give nogle gode oplevelser. Du har haft en masse fede kampe øh, under Team Sauerland, både i Danmark, men også i... Du har været i Saudi-Arabien, mener jeg kan huske. Øh, og du har også været i... Har du været, Nate, har du været i England på træningslejr, du har ikke været i England at kæmpe, men du har i hvert fald Nej. kæmpet rundt omkring i Danmark, ja. fra, fra, fra Falster til Frederiksberghallen til, til Saudi-Arabien. Ja. Der er alligevel en, sådan en forestil på at, ja. at flytte for de 1.400 mennesker nede som amatør til nytårskalderet i Ny Falster, til lige pludselig at stå i, i Saudi-Arabien og kæmpe en kamp dernede. nede. forestiller mig i hvert fald. Jo, men altså, boksning har jo, øh, altså, det sjove det er, at øh, når, når, når folk, vi snakker om, når man snakker med folk om, hvor man har rejst hen, så siger de, oh, har du nogensinde været i Bali, eller mm. har du nogensinde været, hvor jeg siger, nej, det har jeg ikke, men jeg har været i, du ved, Ukraine, jeg har ja. været i Azerbaijan, jeg har været, du ved, <laughs> alle de der Saudi-Arabien, alle ja. de der steder, fordi det, her, det er jo det der, der boksen, sporten, det er det sport, der mig hen, ikke? Ja. Før, før, jeg startede med boks, havde jeg jo ikke aldrig rejst rigtigt, vel? Jeg har aldrig, aldrig, været ude at rejse eller noget. No. Så, jeg, så lige pludselig så, Altså bliver man virkelig ført rundt i... Så, øh, så får man lov til at se verden på en anden måde gennem det, man elsker at lave. Helt sikkert. Og du kan se sådan et sted som Saudi-Arabien, for eksempel, der er bokset ned i Jeddah. Altså det var jo... Jeg tror, der var 20.000 mennesker, ikke? Og folk var jo ville øh, for at se... Altså fordi på det tidspunkt, der kan man sige... Der havde... Der havde nu, har de, nu kan man sige, nu er det normalt, at der bliver holdt stævner i Saudi-Arabien. Mm. Fordi det, det bliver der afholdt flere gange, ikke? Altså, nu kan du se øh, Joshua mod Uzi var i øh, Saudi-Arabien ja. også, ikke? Øh, dengang var det jo stadigvæk altså der, der, var det jo helt nyt. Ja. Så det var jo, altså det var specielt, folk var helt vilde med det, ikke? Um, mm. så. Det er ligesom om, at, at i hvert fald, at nu kan man også se også med, med fodbold og sådan nogle ting, og Saudi-Arabien i hvert fald er et, land, som, som har mange penge, og som kan lave nogle, nogle store arrangementer, ja. og, øh, og kan, kan, trække en masse mennesker til, og det er da spændende at følge med i, om, om, der bliver mere sådan noget. Jeg ved jo også, at med UFC, de var jo i, i hvad hedder det i Abu Dhabi, fordi de ligesom på den måde kunne kunne sikre sig at de kunne, kunne bibeholde og lave stævner i var hvad hedder det Covid 19, ikke? at de ja. ligesom havde nogle muligheder ved at, at faktisk at have en, en hel ø for sig selv, hvor de kunne hvor de kunne lave deres events. Ja lige præcis. Men men for ligesom at tage det her for de for de 1400 mennesker i i hvad hedder det i til at stå foran 20.000 mennesker i Saudi-Arabien. Hvordan, hvad kan man sige, det er, jo en, det, er jo en, det er jo en helt anden kontekst, det er jo selvfølgelig det samme, for det er det samme ring, det er den samme ting, man skal ind at gøre. Men jeg tænker alligevel, der må have været nogle ting, der er undervejs, hvis du har været så nervøs, dengang, hvor vi to mødte hinanden. Hvordan har man, hvad kan man sige, den, det mentale aspekt, hvordan har det udviklet sig undervejs? Har du arbejdet på det, eller er det bare kommet i takt med, at man ligesom sådan er vokset i, i niveau som, som fighter? Altså... Det er faktisk en dybere samtale, det her, fordi at, øh, det er noget, som jeg ikke så... Nu siger det, fordi det ikke, det er ikke noget, jeg så tit, øh, jeg så øh, bringer på bordet, men det faktisk... Jeg opnåede aldrig rigtigt mit fulde potentiale som amatør, fordi at, øh, jeg, havde nogle, jeg havde nogle personlige problemer, ja. blandt andet med mit selvværd. Jeg troede ikke rigtig sær særlig meget på mig selv. Udover det, <laughs> så, øh, så krydrede jeg det også lige ordentligt med en rigtig god gang angst. Øh, som jeg døjede med i rigtig lang tid, øh, som jeg selvfølgelig stadigvæk døjer med. Det er jo ikke noget, man bare forsvinder. forsvinder nej. Ja. Så det vil sige, mange af de tidspunkter, hvor jeg skulle præstere for eksempel, øh, har jeg haft rigtig svært ved at fokusere, fordi at jeg for eksempel har haft et angstanfald. Men mit, mit store problem med, med det her, det har været, at jeg har aldrig vidst, at jeg havde det. Mm. Jeg har aldrig vidst, at jeg havde det. Nej det er, øh, jeg kunne ikke forstå hvorfor jeg havde det, som jeg havde det. Nej, du havde en følelse i kroppen, en sådan en krop, hvad det ikke Ja. som jeg ikke kunne forstå. Jeg vidste ikke hvad det var. Mm. Det eneste jeg vidste var at det var, det var det, jeg blev bare lukket ned. Mm. Og øh, og det gjorde jo at at når jeg når jeg skulle hvis hvis meget, mange af de ting som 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 der trigger det her angst for mig, det er det her med hvis jeg ikke føler at tingene spiller omkring mm. mig. Så det vil sige, når det var, at jeg ikke følte tingene spillet, så var det som om, at det var bare så, så tricket, det bare sådan en... Og så blev det bare sådan en lavine, der bare blev værre og værre og værre. Ikke? Snippolden rullede bare, ja. og så lige pludselig så, så lukkede, den bare. Ikke? Ja. Øh, jeg har altid haft rigtig svært ved at være ude til stævner i hele altså weekendstævner for eksempel. Fordi når jeg kom hjem, så skulle jeg, så skulle jeg helst øh, have mandag, mandag tirsdag fri, fordi jeg simpelthen... Ja, jeg var udkørt. Ja. Jeg var flad. Ja. Og... Øh, jeg tror først, jeg, altså, jeg, jeg, jeg tror jeg, jeg, når jo både at være professionel og, øh, og alting, når jeg både at blive professionel og alting, før jeg forstår, at jeg faktisk har angst, at jeg faktisk lider af angst. Hvordan blev du bevidst om det? Jamen, jeg tror, det... jeg har selvfølgelig haft nogle angstanfald tidligere, men ikke, ikke, ikke noget, hvor jeg, det er ikke noget, jeg har vidst, øh, hvor jeg har haft, altså, som ikke har haft noget med sporten at gøre, Nej. men... Øh, det har blandt andet været det, var sådan noget som, øh, jamen det gør sådan som det gør sådan som dødsangst, for eksempel ja. hvor man har det er, som jeg ikke lider af normalt, men Nej. det har været nogle perioder hvor lige pludselig så har jeg fået et eller andet ja. men øh, lige pludselig så bliver jeg gjort opmærksom på at der er noget her der er galt ikke jo. Øh, og jeg får, og, og så begynder jeg ligesom at få undersøgt det her med angst og at få ikke finde ud af at øh, at det er helt normalt ja. at når alle altså jeg har jo aldrig tænkt over hvad det var mm. Øh, jeg vidste bare, om det, nu, virker, nu virker jeg ikke. Nej, nej, kunne, nu, hvad, det nu sker være. der noget, der gør, jeg kan, kan det nogle kunne for eksempel, Det kunne for eksempel være, hvis jeg gik ud i, øh, hvilket jeg har haft i, i mange gange, hvis jeg gik ud i et indkøbscenter for eksempel, mm. og lyset var forkert, jeg, jeg følte, lige pludselig så følte jeg, at lyset begyndte sådan at, flak. flakke, ja. så begyndte jeg sådan der, så, begyndte jeg, øh, så fik jeg det her famøse tunnelsyn, mm. Og så vidste jeg godt, og så vidste min kæreste godt, når man prøver, det, det er ikke dagen, dag, hvor vi skal ja. rende rundt ud i det her store center, så var det bare det. Og øh, så, så det har, der, jeg, har, jeg, har, jeg har haft meget med, jeg har, jeg har kæmpet meget med det her angst, øh, uden jeg har vidst det, har jeg ja. kæmpet meget med det. Ikke? Og øh, hvis, jeg, hvis jeg havde fået styr på det lidt tydeligere, så er jeg helt sikkert også, så jeg vil sikkert også kunne præstere bedre i din på, på, en bedre måde, ja, ja. Fordi den dag i dag, forstår jeg mig. Jeg forstår mig selv, og jeg forstår, hvad der trigger de her ting. Ja. Så det vil sige, og, og øh, så det gør det jo noget nemt, altså <laughs> nemmere at være udøverig? Helt, ude helt sikkert. Jeg tror, jeg tror, der er rigtig mange, som, som, som ser sporten, boksning eller MMA, eller hvad det nu skal være, kampsport i sig selv, der ikke er bevidste om, hvor stort et mentalt øh, game det et eller andet sted også er. Og hvor meget, at, at man som, som fighter et eller andet sted også står og bokser med, fordi vi er jo almindelige mennesker ligesom alle andre. Det er jo ikke sådan så, at, øh, at vi er født med et, med et ekstra del, der gør, at, øh, at vi naturligt bare øh, går ind og slås. Og, øh, synes, det, det kan godt være, at vi synes, det er det fedeste i verden, når vi slås. Men derfor har man jo stadigvæk en mental tilstand, som man tjener igennem en, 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 en opstadie til, at nu skal vi ind og præstere. Ja. Og det er lidt der, der fight or flight ikke, på en eller anden måde. Ikke? Det er det jo, ja. det, og det har vi jo alle sammen. Jeg tror da også, at jeg har da også, har da også stået, øh, når jeg kigger tilbage på nogle af mine egne kampe, så har jeg da også haft nogle kampe, hvor jeg har tænkt, der har jeg mentalt ikke været det sted, jeg skulle være for at præstere. Mm. Og det har nok også påvirket resultatet. Om jeg havde vundet kampen eller ej, nu tabte jeg nogle af de kampe, hvor jeg sådan kigger tilbage på mig siger, hvis jeg måske mentalt havde været et bedre sted, så havde jeg måske også præsteret bedre. Det kan godt være, ekstra, at jeg ikke havde vundet den, men jeg havde i hvert fald ikke tabt på den måde, jeg tabte på. Ja, jeg, ser det, jeg, jeg, har, jeg, har, bestemt én kamp, som jeg, som jeg virkelig kan mærke, hvor jeg virkelig har sådan en fornemmelse, som du også har. Ja. Øh, det er den sidste kamp, jeg har som amatør. Først i, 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 i bliver professionals team Sauerland, da, da til VM nede i Hamburg. Ja. Og det var, fordi jeg havde kvalificeret mig til det og sådan noget. Alle de her ting. og Der kan jeg mærke, at forberedelserne op til er ikke optimale. Jeg er ikke det rigtige sted. Jeg tror, jeg havde for meget om ørerne omkring det her med kontraktsituationen og alle de her ting, fordi jeg sad jo selvfølgelig og forhandlede samtidig med. Ja. Så der var noget efter, som der allerede ligesom var i gang, selvom ja. det var det her, du skulle fokusere ja. på nu. Og så øh, kommer der ned jeg føler ikke, det spiller. Mm. Og øh, simpelthen bare, øh, jeg, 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 trækker den første kamp, den første kamp, jeg trækker, trækker en fra Cameroon, som flygter. Fordi han er jo fra Kamerun, han, han, har set, at han, han ville have det søde livet i Tyskland, så han flygtede. Så den, bliver, den vinder jeg så på Borgover. Så trækker jeg så ham her, som er en land, øh, som er en usbeker, ja. en fantastisk, som, som, som gik hen og vandt OL-guld. Okay. I, øh, hvor var det så? Det var i 2021, ikke? Ja. Og øh, det hele den dag, og dagen før os, jeg har, jeg, har, jeg har knaldende angstanfald. Altså jeg har virkelig, virkelig et hårdt angstanfald, og jeg, jeg, jeg kan simpelthen ikke fokusere, jeg kan ingenting. Mm. Men min stolthed siger også til mig, jamen du skal boks. Ja. Du skal bokse. Du kan ikke, du kan ikke trække dig. Nej. Og, øh, og det, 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 det der simpelthen sker, det er, at jeg ser det som sådan en film nu, på vej i ringen, at jeg har simpelthen bare tunnelsyn hele vejen ind. Jeg kan slet jeg kan ikke, jeg kan ikke altså jeg, jeg kan slik, jeg kan huske noget fra kamp, altså mm. fra det her, øh, hvilket jeg altid har været, altså altid været til stede. Ja. Yeah. Lige, jeg kan bare ikke huske det. Og, øh, og jeg husker bare som at jeg står i ringen, og jeg er bare, jeg er bare tunnelsyn. Jeg jeg, jeg, jeg jeg og jeg kan ikke se mig ud af det. Og det, det der sker, det er at jeg bliver ramt øh, sådan bag øret, yeah. og balancen ryger og så ryger jeg, så så sætter jeg mig på knæene mm. og så og jeg bare har, har bare sådan en et øh, du ved virkelig angstanfaldig ikke jo. som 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 jeg ikke vidste som jeg selvfølgelig ved nu ikke? jo jo altså en af de der rigtig rigtig slemme... hvad med dem omkring der når, når vi snakker om det her nu du har haft et, et et sådan et et par oplevelser omkring sådan noget her er der ikke nogen der sådan har været bevidst om eller undret sig over at fordi de gange, vi har jo nu, kan vi også komme ind på her om lidt, at vi har også trænet sammen efter, udover at vi har mødt hinanden i en boksring, så har jeg jo haft fornøjelsen af at være sparringspartner for dig. Øh, Opmødet ja, nogle af kampe, og omvendt også. Øh, og øh, og der, jeg har jo aldrig oplevet dig som en, som en, en fyr, der virkede øh, til at, hvad kan man sige ikke være, øh, være, være, bange, men, men at have angst, eller, eller sådan, du har altid fremstået øh, meget rolig og meget fokuseret på, hvad du gerne ville, og altid været målrettet de gange, vi har snakket sammen. Så, øh, så, men der er, jo, der er nogle mennesker, der er tættere på dig, selvfølgelig din kæreste, men også din, din træner i Rashid på, på mm. daværende tidspunkt, og, og, de andre ligesom meget i Herlev. Er der ikke nogen af dem, der ligesom har haft en bevidsthed om, hvad, hvad, der skete med dig? Altså, jeg tror, øh altså, det ved du også, kampsport, det er jo sådan en macho-verden, ikke? Jo, det er, altså, det er, jo er, det er det. en macho-verden, hvor, hvor, ja. hvor øh, det her med ligesom at, øh, øh, at snakke om de her ting, tror jeg ikke er helt normalt endnu. Nej. Jeg, det, det tror jeg ikke, det er. Og øh, jeg tror heller ikke, at jeg selv synes, det var normalt mm. på det tidspunkt. Jeg tror, jeg tror heller ikke selv, jeg synes, at, nej, det, det er okay at... Og, og, øh, men... Så jeg, jeg... Jamen, jeg ved ikke. Jeg tror bare, at... Jeg tror bare, man lå det gå, ikke? Altså, ja. på en eller anden måde, man bare, har, man bare har tænkt. Og så lavede man sjov med det, du ved, at... Så blev det selvfølgelig lavet sjov med de her ting, det her med, Nå, men, nå, men du, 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 blev stoppet af ham der, bla bla bla. Og så kunne man sidde og sige, ja, ja, du, det gjorde jeg. Det kunne, jeg kunne ikke sige noget imod, for det gør jeg jo. Jeg blev stoppet af ham her, ikke? Og det var jo ikke... Det var, og, og jeg er jo også typen, du ved, der er sådan en... Jeg er jo sådan jeg er jo en glad fyr. Jeg er altid, altid, godt humør og prøver altid at skabe, skabe god stemning og så videre. Ikke? Så jeg er jo også en type, der siger, nej, men ja, du ved, ikke? Ha -ha. og så, ja. så griner vi over det. ikke. Øh, selvom jeg godt vidste, Inas, inden siden, jeg godt, der, var, der var et dybereliggende problem omkring de her ting, som, der gik, mm -hmm. som jeg gik og foretog mig. Ikke? Altså, og, og, de ting, der skete, de ting, der triggede det hele. Ikke? Ja. Så, men, øh, men der var ikke nogen... Altså det, jeg, jeg, valgte selv... Øh, jeg valgte selv på det tidspunkt... Nu, nu vil jeg sige Corona var var hård for os alle sammen jo bestemt det var noget det var noget rød, øh, og jeg, jeg kunne mærke at øh, der skete en masse ting der med Corona jeg havde jeg bokset den 25. januar jeg skulle boxe igen den 4. april blev landet ned den 12. marts mm finder ud af, du ved, så, nå, nu lukker vi lige ned 14 dage, ser hvad der sker, så du ved, de der ja, ting. Og så man, lige tingene, var uvidst om, hvad der, ja, hvad der stod foran os. tingene blev så uvidst, ikke? Og så, øh, og så begyndte alle de her kontraktuelle problemer med Team Sauerland, og, og alt det her med, at der var, jo nogle, der var jo nogle ting i kontrakten, som der, vi skulle have op, som der skulle have været opretholdt. Blandt andet, jeg skulle have fem kampe om ja. året, og jeg skulle have de her ting, jeg skulle have noget løn og sådan nogle ting. Ikke? Også de havde, og, øh, og der var lidt, lidt problemer med det hele ikke lad os bare sige det sådan ja. og jeg kan bare mærke på det tidspunkt at i, da min, ja, min i verden mm. ramler sammen ja. jeg kan mærke på min jeg kan mærke på min verden jeg, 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 jeg ved ikke hvor, jeg ved ikke hvordan jeg skal komme videre herfra nej jeg ved ikke om jeg ved ikke hvad jeg skal gøre og det var det her med at øh, jeg tror bare ja det hele var så uvist ja og det var ikke noget, der spillede vel, og jeg fik ikke, betalt, jeg fik ikke betaling for mine kampe, for eksempel, jeg havde bokset den 25. januar, og du ved, de her ting, jeg, jeg, stod der, og du kunne, ikke få, du kunne ikke komme ud af arbejde, fordi der var alt var lukket ned, og alle de her ting, ja. så man blev, så det der så sker, det er, jeg, jeg tager på, fordi jeg altid er en type, der tænker meget over ting, hvad, jeg kan gøre, der, hvad jeg kan optimere, hvad jeg kan gøre bedre, så jeg kontaktede en mentaltræner, ja. og, fik, og, og, og sagde til ham, prøv at høre, der er et eller andet helt galt, ja. så vi bliver nødt til at, vi bliver nødt til snakke om det her. Og han sagde, jamen, det, vi, vi, tager en snak om det og, og så snakker vi om det. Og det er det bedste, jeg har gjort i mit liv. Det var på fat i den mentaltræner, fordi ja. først og fremmest, han var pissegod, pisseflink. flink. Mm. Og så, øh, så forklarede han det på en måde, hvor at jeg forstår det nu. Ja. Han har givet mig, der er nogle vis, jeg, har, jeg har fået nogle visuelle, altså nogle, jeg kan se nogle billeder for mig, når det er de ting, jeg gør, at nogle ting, han har vist mig, kan jeg sige, okay, det her, det er det, her, det, er det jeg gør forkert, ja, det her, det kan, den, her, den her vej skal jeg gå for, at det bliver bedre. Ja. Og det har været hele, det, er åbner. det har været det hele ændringen ja. i det, ikke? Jo. Det tror jeg, at det kan jeg nok sådan selv. Jeg har også haft mental træning over, over min, hvad kan man sige, karriere på et tidspunkt. Jeg tror sådan, meget tidligere fandt ud af, at jeg har aldrig været af natur været en, en der har gået op i kampsport, eller ville være fighter, eller alt muligt andet. Jeg tror lidt, det var den her udfordring til mig selv, om at nu skulle jeg prøve det. Øhm, og så, som du selv siger, vi er ikke mange store fyre, og det er jo også derfor, at vi to har, har haft sammen. Det er jo fordi, der er ikke mange store heavyweights, der hverken dyrker boksning, eller thai eller MMA for den tids øhm, men det som, det, som jeg nogle gange sådan, synes var svært, og, og, som jeg også selv arbejder med, det var det her med ligesom at finde, Finde knisten frem, når man skulle, fordi et er, at man i træningslokalet træner 6-8 uger op til en kamp. Men så har du de her famøse, for mit vedkommende var det 19 minutter. I boxing, så er det alt efter, hvor mange runder man går, og hvor lang runden selvfølgelig er. Men det er noget den samme, 15-20 minutter tager en kamp. Ikke? Og det er der, du skal levere. Ja. Og hvis ikke du kan finde det der, hvis ikke du kan tænde dig selv, eller tænde fighteren i dig, Jamen, hvordan fanden skulle du så præstere i, den periode? Ikke? Jeg, kan, jeg kender det. Ja. Jeg, er, jeg, altså, jeg kan ikke så meget genkende til det der. Ikke? Ja. Det der med, at man, altså, man skal virkelig have gnisten. Øh, I dag har jeg slet ikke nogen problemer med det. Mm. Selvfølgelig. Man, har, altså, der skal, man tænker så mange tanker ja. i det. Ikke? Men, øh, men jeg er et helt andet sted spændingsmæssigt end i dag, end jeg har været nogensinde i mit liv før. Øh, det, her, det her nu, hvor jeg har nu har jeg, kan man sige, jeg startet fra, ikke fra nul, for det, det har jeg ikke, men jeg har startet min, karriere, min, min professionelle karriere helt op, helt anderledes, og gjort det ja. he, alting helt anderledes. Øh, men jeg tror, at det mest speciale, der skete i dag, som har været fuldstændig livsændrende for mig, i, med, og min karriere, det var, at jeg blev far. Ja. Altså, det, det, var helt vildt, den ændring, jeg har haft, fra før jeg var far, mm. til efter jeg blev far. Ja. Det er som, at den gang at jeg fik at vide, at jeg skulle være, øh, dengang jeg, når andre fik børn, så var det sådan, at så sagde de, åh, men kan vide, om han mister det nu? Ja. Du ved, man, kan, man kan godt miste, som, ja. man, når man bliver, for, når man bliver forældre. Der er lige andre ting, der, der fylder ja. og, og tager ja, værden. Jeg, Så ja. mister du måske lidt gnisten og sådan noget der. Det var, som det var jeg jo mega bange for, at jeg mistede gnisten. Jeg sagde til folk, at jeg sådan, men kan jeg vide, om man mister gnisten og sådan noget. Jeg siger til dig, jeg har aldrig nogensinde været så fokuseret, målrettet. Jeg, ja, altså, jeg, er, altså, jeg ved 100 procent, hvor jeg skal hen. Mm. Og det, det, har jeg aldrig nogensinde prøvet før. Nej. Og det har helt sikkert også gjort både min, altså min, øh, min de her selvværdsproblemer og, angstproblemer, det har gjort det meget nemmere. Jeg har slet ikke de her samme, jeg har stadigvæk dårlige perioder, men slet ikke på samme måde, som jeg har haft tidligere. Vel? Mm. Og det er som om knisten, som om knisten den, når jeg husker, hvem jeg gør det for, og hvad jeg gør, og hvorfor jeg gør det, ikke så, også? så kommer det. Så er det som, det, helt, det kommer helt naturligt. Så men, men, før det kæmpede jeg meget med det. Ikke? Altså, ja. Jeg tror også, det, der, nu har jeg også, jeg er også selv far har en, en søn på, på, snart 10 år, øhm, og, og, jeg kan godt sådan lidt lidt til, til det, du snakker om, med, hvem man gør det for, eller hvor motivationen er, eller man... Jeg oplever i dag en, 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 en søn på ni år, som jo er begyndt at gå på YouTube og søge på mit navn ja. og sådan Der er noget stolthed. Nu er jeg så ikke aktiv som, som, professor længere, men, men derfor stadigvæk kan jeg godt, sådan, jeg kan godt mærke den der følelse og fornemmelse af, at man gerne vil, man vil gerne vise, at der er en motivation for ligesom at, at være en god rollemodel. Være en mulighed for, at det er noget, man ligesom sådan en, en, historie, man kan give videre, eller en, en legacy, yeah. man ligesom kan, kan, levere til, til den, der nu som skal efterleve mm. dig. Øhm, så, så, det kan jeg, det kan jeg nok godt sætte mig ind i, og så tror jeg ingen tvivl om, at hvis du som, som fighter, eller som, som, som atlet, som, som sportsmenneske gerne vil præstere, så, øh, så tror jeg ikke, der er tvivl om, at, at man bliver nødt til også at have det mentale med. Man kan ikke bare, øh, man kan ikke bare være talent, fordi man ser masser af talenter, der der op, fordi deres mentale tilstand lige pludselig ja. rører ud på et ja. eller berømmelsen gør, at, ja. at det hele fucker op, og, øh, og, så, øh, og så skal man lige pludselig finde sig selv på ny. Det har du så gjort nu, måske med, ja, med rollen men det, som far. Men, men, det er også, det, men det er også det der med, jeg har, jeg har jo ingen, jeg har ingen ambition om at være... Altså, jeg har aldrig haft en ambition om at være et offentligt menneske, Nej. eller være kendt eller noget. Det, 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 det ligger meget langt fra mig. Jeg, altså jeg vil rigtig gerne bare have lov til at leve mit lille liv. Ja. Bare have lov til at være i den lille private sfære der, ikke? Ja. Og, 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 og altså... Ja. Jamen, vi var lidt inde på det, inden vi, vi egentlig startede, så sad vi lidt lige og snakkede og, og smalltalkede lidt, inden vi startede i personen her. Der var vi lidt inde på det her med, at... At altså som professionel atlet i et øh, lille land som Danmark, for, øh, for både at have mulighed for at, øh, at kunne opnå sponsorater og, øh, og, og på den måde også ligesom, hvad kan man sige, blive øh, allemands øh, forstået på den måde, at man skal have nogen, der gider at følge i, man skal have nogle fans, mm. så lever vi i dag i en, en sommeltid, der gør, at man, man på nogle punkter at man bliver nødt til at være, være aktiv på sociale medier og gøre noget for sig selv. Fordi der er nok lige nogle andre, der kommer og gør det for os, for mindre de ser, at der er penge i os. Det er jo det. Og øh, nichesport som MMA, boksning andre kampsporter er måske sværere at sælge til herre fra Danmark, fordi at mange ser det som om, at øh, det er bare to tosser, der går ind og smadrer hinanden. Og det, det, det tror jeg, det er det største problem. Det ja. tror jeg er det største problem. Ikke? Det er det med at få for, for, for brudt den her, øh, den her dogme med, at, at vi bare er tosser. Voldspsykopater. Voldspsykopater, ja. der bare handler om at, at, at skal bare have sådan en blodros, ikke? Jo, og det, det, tror jeg også, at, at i de side, tidligere episoder har jeg også snakket med nogle af de, de andre gæster, jeg har haft med her i, i, podcasten om, at, at for mig handler det jo ligesom meget om, og det tror jeg egentlig også, det gjorde inden jeg startede podcast, men også nogle af de andre ting, jeg har lavet, at kampsport har ændret mig som menneske det har gjort mig i min optik til et bedre menneske. Mm. Jeg synes, jeg er blevet meget mere rummelig, meget mere rolig, meget mere øh, omfavnet for andre mennesker, og vil hellere sidde og snakke med folk, end jeg gider at slås med folk. Øhm, og det, det, det ønsker jeg lidt, at at hvad kan man sige, at herre fra Danmark må stille lidt for øjnene op for, at vi ikke bare er, øh, er tosser, der går ind og, og slår på hinanden, men vi rent faktisk er, øh, er mennesker ligesom dem, som, som bare har fået en passion for noget, som vi synes, vi er gode til. Og som vi bruger rigtig meget tid på at blive ja. bedre til og dygtigere til. Og der går også bare nogle mennesker rundt i de forskellige klubber, der er i de forskellige sportsgrene, som har nogle virkelig fantastiske kapaciteter til at håndtere mennesker, mm. unge mennesker, ja. som ikke har, øh, ligesom mig selv måske var rådløs, ikke, ikke, ikke rigtig kunne finde sit sted sådan at være i, i det hele. Ikke? Så, så jeg tror, at... Øh, jeg tror virkelig, der er mange, der trænger til at få åbnet øjnene op for, hvad det, hvad, det egentlig, hvad det i virkeligheden er, det hvad, her. Hvad det kan. Og, ja, hvad det og, kan, ja. og, det, og det ved jeg også, og det snakker jeg også med, med Thaiboxeren Josef Azuit, som jeg har haft med ind i, mm. i sidste episode, øhm, om det her med at, at stabe et fællesskab for især unge mennesker. Jeg kan også huske, fra fra, fra, fra boksklubben, jeg selv var i, de havde det her mantra med, hellere et ringjørn end en dadejørn, ja. for ligesom at hive ungdommen væk fra gaden og få dem ned i klubberne. Mm få dem lov til at bruge nogle kræfter, få dem lov til at komme af med nogle, måske nogle af de frustrationer eller vrede, de der rundt og har, og på den måde finder et, et, et andet, en anden målsætning til at komme, komme et bedre sted hen i livet. Ikke? Og, jeg, jeg, tror faktisk, at jeg, tror, nu, jeg har ikke nogen tal på det, men jeg tror faktisk, at der er utrolig, må være en utrolig høj succesrate for folk, der har dyrket kampsport i forhold til, i forhold til kriminalitet osv. Det tror jeg faktisk også, der ja. Det er i hvert fald også noget af det, som nu jeg er jeg jo social, socialpædagog og arbejder med udsatte mm. unge, og det er da i hvert fald også noget af det, vi arbejder med, fordi mange af de her, især drengene, øh, kan jo godt et eller andet sted se lidt det seje i kampsport, mm. fordi der er, noget, der er noget respekt, der er nogle ting, der er noget, man ser op til, der er noget, noget fysisk fremtoning. Men når de finder ud af disciplinen, når de finder ud af, hvad det egentlig gør, når de finder ud af, at mig og min kollega Louis Lisman og Jørgen Christensen, for eksempel, hvad vi er for nogle mennesker, og hvor rolige vi egentlig er, og hvor rumlige vi egentlig er, så, så giver det lige pludselig et andet billede af den her person, der egentlig går ind og slås. De synes stadig, det er mega sejt, ja. men de finder faktisk ud af, at vi faktisk er nogle super fede fyre, og vi ikke er en eller anden, en eller anden tosser, der bare vil, der et eller andet sted bare vil smadre dig. Og, jeg, og jeg, gør det, jeg gør jo sindssygt meget ud af det også, det her med at... Øh med at være rummelig, mm. du ved. Ja, altså jeg, jeg er mig og, jeg, og jeg, jeg elsker at hjælpe andre. Ja. Jeg elsker at hjælpe andre boksere. Hvis der er nogen der stiller mig spørgsmål, jeg elsker at hjælpe dem. Mm. Ja, det, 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 det sådan er jeg. Ja. Du ved. Det og, øh, og det vil jeg bare ønske, at der var flere der, der sådan stod bare med generelt med kampsport. Du ved hvor hvor, hvor altså hvor rummeligt kampsport i virkeligheden er ikke? Jo. Altså og inkluderende. Ja. Lad os komme lidt en smule tilbage til, til karrieren. Professionel, 14 kampe, 8 knockouts. Øhm, I forbindelse med, at du var hos Team Sauerland, så åbnede det også nogle døre for dig. Jeg ved, du har været en tur i England, eller du har været flere gange i England, hvor du blandt andet har været over at spare med, med Tyson Fury. Yep. Tilbage i 2018, tror jeg det var. Det var første gang. Det var ja. første gang, du var afsted. Kan du ikke prøve at fortælle lidt om, hvad det er? Altså, han er jo øh, i min optik den mest fantastiske sværvækstbokser, der er, fordi han er så anderledes ja. end den almindelige atlet? Altså jeg vil sige, først og fremmest, så, så, så kan jeg huske, øh, så var det faktisk på... Øh, på øh, jeg jagtede det faktisk selv og okay. kom derover. Jeg, sagde, øh, jeg, jeg kontaktede på det tidspunkt Tim Sauerland, som var på motor på det tidspunkt, og sagde til dem, jeg så, at han skulle bokse øh, mod en højrefodsbokser. Ja. Og øh, jeg sagde til ham, kan jeg ikke få en plads. Du, ja. Altså kan jeg ikke få lov til at spare med ham. Ja. Og øh, så sagde de, jo, jo, du kom bare der. Så fik jeg en dato, så tog jeg afsted, og så var det bare det. Sparede jeg. Jeg kom derover, øh, et lidt hotel, du ved, sådan en typisk engelsk hotel, altså virkelig sådan en, lodge, du ved, sådan en, krog, ja. sådan ligesom en kro, ikke? Altså, og man sad der, og der stank af røg på værelset, og det var noget rigtig rød, ikke? Og man var i tvivl om, der var blevet vasket så sådan men det er også lige meget. <laughs> Mad var dårlig, altså, ja. men det er også lige meget. Nå, men så, øh, så kommer vi ind, og han er jo sådan en large than life-type, Ja. Altså, han er jo en, en, en han er jo en gigant, ja. ikke? Altså, øh, øh, udover at han er selvfølgelig er stor, men han er også bare en, en stor personlighed. Du kan virkelig, altså, der er virkelig noget... Øh... Men han tager rummet. Ja, aktivt. det gør han. Ja. Han tager rummet, ikke? Ja. Altså, det er, og Og rigtig en flink fyr, og vi, vi... Derfor tager udstyr på alle de her ting. Vi er tre sparringspartnere, ikke? Han har to... Han har to, øh, han er en MMA-kæmper over, og så har han en uh, bare fighter over okay. fra Wales, og så um, han har ham... Øh, han har... Walt, hedder han Walt Harris? Ja, MMA-kæmper. Ja, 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 ja. Det var ham, som mistede sin datter for nogle ja, år siden. Ja, lige præcis, ja. Stor, øh, ja. stor øh, afromer. Ja, som ja. også var med over. Okay. Og øh, så vi var tre, og Nå, jeg, jeg tager jo udstyr på osv., og, og, og vi går ind i den her ring, og jeg stiller mig foran ham, og vi står ved vores ringjørn, og vi du ved, det hele skal til at gå ned, og sådan noget. Og jeg tænker bare, what the fuck, man? Hvad foregår der her? Hvad er det, jeg laver, mand? Ja. Hvad, hvad, altså... Og, så, og det tror jeg det var en af de første gange, hvor, hvor det virkelig slog mig, hvor jeg tænkte, okay, jeg er godt nok i The Big League nu, ikke? Jo, jo. altså nu, nu, nu står der med en af de største nu, navne i verden. Det her, det er der aldrig nogensinde nogen, der kan tage fra mig. Nej. Det her, det er der, og det er jeg oplever lige nu. Jeg har set ham i fjernsynet de sidste mange år, jeg har mm. fuldt hans karriere, ja. du ved. Lige pludselig, så er det mig, der står i modsatte hjørne og skal spare med ham og sådan noget, ikke? Øh. Ja, det gik jo meget godt, så det var ja. godt nok. Du fik jo lov til at komme igen. Ja, jeg Men hvordan, øh, lige inden vi lige tager det, ja. hvordan, altså, hvad man sige, hvordan foregår sådan en sparring, fordi at, øhm, et er jo, at, at når vi står der i klubber, og vi sparer sådan nogle ting, så kommer vi over på hans promisser. Det er ja. jo hans, det er jo op for, for, ham og for, op til hans ja. kamp. Hvordan, hvordan, hvad kan man sige, du siger, I tre sparringspartner, er det så, I skifter i runder, eller går ja, tre runder med ham? Ja, eller? Det, kan være, det, kan, det, kan, det kan være meget forskelligt. Okay. Ikke? Altså, det kan være meget forskelligt. Nu den her gang, der kører vi bare en runde værk, sådan husker jeg det i hvert fald. Ikke? Ja. Jeg, var der, jeg var der, tror jeg, var der i halvanden uge, eller sådan noget, tror jeg, jeg var der. Bliver der gået til den, eller er det ja, ligesom meget... man går til okay. den, ikke? Man går til den, det er hård sparring. Ja. Øh, jeg står rimelig godt til Tyson Fury, faktisk. Ja. Men det så, det, det, vi stod faktisk rimelig godt til hinanden, sådan, øh, sådan staturmæssigt og sådan øh, ja, i, ja så, det, så det, var, det var ikke det var hård sparring, men ja. det var ikke sådan så man blev slået til plukfisk sparring Nej. Okay. vel øh, så men det, var, det var. nu det var, nu var du så, så der igen, men, men sådan med de her to øh, to omgange du har fået lov til at være over og spare med, mm -hmm. med Tyson Fury er der noget der sådan har overrasket dig vil at sige at han er den bedste i verden og så dig. Hvad man hvad, sige? hvor, hvad lang følte du vejen var mellem jer to? Hvis man siger, nu stod du Nå, godt man, til ham, men... Vi stod godt til hinanden, men der er jo ikke nogen tvivl om, at, at Tyson Fury, han er, han er... Der er en grund til, at han er verdensmester. Mm -hmm. Der er en grund til, at han har den der, der... er en grund til, han har det, han har. Ikke også? Det, han er en fantastisk bokser. Altså, han, han kan noget med... Altså, for eksempel, han sparer aldrig med hjelm. Ja. Han har aldrig hjelm på. Lige meget så altså, hård sparring, aldrig hjelm på. Fordi der er ikke nogen, der rammer ham. Men du rammer, altså han bliver ramt, han bliver, så bliver det en lille snitter eller et eller andet. Ikke? Der bliver, ja. Det er ikke noget. Han er bare, altså han er noget specielt. Okay. Men til gengæld vil jeg så også sige, da jeg var derover i anden anden omgang var jeg derovre. Ja. Og der kan man sige, der var vi jo også tre øh, fire sparringspartnere sådan lidt. Ja, det var i 2019, så vidt jeg kunne komme ja. frem til, ja. Øh, og der hvad hedder det nu? Øh, det var i 2019, ja. Det var lige en øh, corona og alt det der. Der hvad hedder det? Der sparer jeg jo med ham. og der... Der, der går jeg faktisk flere omgange med ham. Mm. altså der siger han, der trækker han faktisk mig ud og siger okay prøv at høre, vi går lige, lad os lige gå og så gik no, okay. vi måske ja. så når de andre de ligesom var færdige så sagde han nu vi går lige nogle ekstra med så, sådan, sådan så at øh, og, så, og så, så, så tog han ligesom mig øh, til siden og sagde lad os lige træne mave, du ved lad os lige gøre de her ting lad os lige træne sammen her og sådan noget, hvor han sagde hvor han sagde til mig han sagde til mig, prøv at høre, hvis, hvis du bokser, som du bokser nu med mig i dag, mm. så, så, så kan du virkelig opnå store ting, altså kan du, så kan du nå langt. Og det er jo selvfølgelig, det er jo selvfølgelig store ord af, af, en mand som ham, ikke? Bestemt. Altså, og, og med, en, med, en dreng som bare er, du ved, øh, altså en mand på det tidspunkt, men stadigvæk ja, bare en dreng, ikke? Ja. Altså fordi, det, der bare, du ved, prøv, at få det til at hænge sammen, altså prøv, at, at, præstere og de her ting, ikke? Mm. Altså kæmpe med de ting. Men vi havde vi havde, vi, havde, vi havde et godt forhold den tid vi var derovre, og så videre. Altså der var der var ikke noget der og Man kunne mærke på at sådan er det jo med det der Men når, når du giver noget tilbage, så får, så får, så får, du, du, får du også, altså ja. ikke også. Altså det du så får du det også tilbage. Du du, du får øh, god behandling og de uh -huh. her ting også. Og jeg fik ja. også ekstra. Han gav mig også ekstra penge og alting for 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 det arbejde jeg havde lagt i det, det noget, Du fik også lov til at blive lidt længere derover da du var derovre i anden omgang, fordi jeg synes, jeg kunne finde et sted på nettet, der stod, at du også har sparet med Tyrone Spong. Yeah. Yeah. Ja, ja. Det, det var lidt en dejlig drøm for mig, fordi, yeah. fordi Tyrone Spong var jo var jo den her, jeg har jo altid været helt vild med K1, og øh, det blev sendt på Eurosport i gamle dage, yeah. ikke, og så, så kunne man jo se øh, alle de der, helt ja, de der knægte der. Og øh, Så da jeg var derovre, der, der, der havde været væk hjemme fra en måned, ikke også? og øh, så ringer de til mig fra Team Sauerland og siger til mig, men kunne du ikke tænke dig lige at tage direkte en måned til Miami? Og så var jeg sådan, nej, det så var sådan, okay, en måned mere, du ved, væk fra det hele, ja. og jeg, jeg, er meget trykket ikke? Og sådan, men jeg havde haft det godt og sådan noget. Så sagde jeg, kan I ikke lige give mig, kan jeg ikke lige lade mig komme hjem bare lige et par dage? Altså, jeg tager bare lige hjem, og ja. lige er hjemme. Og, og så tog jeg hjem, og så, og så tog vi så afsted, og så tog jeg så 14 dage til, til, til Miami. Miami. for at spare med Tyrone Spong, ikke? Og det var op til hans kamp mod... Usyk Usyk Ja, han skulle møde Usik på det tidspunkt. Ja. Æh, hvilket kampen blev til noget fordi den jeg ved ikke om det var noget han blev taget med for Der var position, et eller andet med han noget blev stil. taget ja. noget i den ja. i den periode der. Ja. Men til gengæld så vil jeg så sige øh, vi havde god sparring på mine præmisser. Ja. Altså det, det, der der var jeg... Øh, der kunne jeg virkelig bevise mig. Der kunne jeg virkelig se okay, jeg er i hvert fald bedre end End han er til bokse. Jeg er i hvert fald bedre end her. Ja. Og så kan det godt være at jeg måske mangler lidt her, ja. men så er jeg i hvert fald et godt stykke derimellem. Ikke? Jo. Så hvis han kan få kampen mod udsigt, så er der vel heller ikke nogen chance. Altså, for, for så er det vel heller ikke umuligt, vil... at jeg kan få kampen derude ude i fremtiden. Ikke? Og, øh, så, altså, men det er jo de oplevelser. Altså, de oplevelser, de er jo kæmpestore. Ja. Og det var det... Så jeg samlede bare på oplevelser, det er jo også det, som jeg... jeg penge, det er jo sådan, jamen det er dejligt at tjene de penge, og det, men det er jo ikke noget, der, det er jo ikke noget, der rigtig runger. Nej, nej. Men oplevelserne er at sige, at nu har jeg sparet med Tyrone Spong, ikke? Nu har jeg, jeg, var lige i Amsterdam her i, for en måned siden, ikke? Okay. Og så, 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 er en, jeg kender dernede, han sagde, han, han arrangerede, at vi skulle ned til sådan en personlig træning med, hvad hedder det nu, øh, i øh, Mike's Gym. Ja. Yeah. Ikke også? Øh, som er totalt legendarisk også for alle, der har set øh, K1 ja, alle har set og, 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 og alle de ting, og, Gloria, og ja, lige, og, ja, lige ja. præcis. Ikke? Så, og så, øh, så, kører vi noget, øh, så er jeg dernede, og så kommer bare der hej i en dør, Og som jeg også bare har fuldt altid, ikke? Så det, altså, ja. Det er nogle oplevelser, man kan tage med, men jeg tænkte også, at samtidig så er det også en måde at, Måske lidt at måle sig selv på, hvor er man henne sportligt, ja, ja, og, øh, og også placere sig selv ja. til at være synlig, fordi der jo er andre folk, der kommer og ser de her sparringer, eller er en del af jibbet, ja. eller har det de netværk, de kontakter, ja, der det, kan åbne nogle døre. Ikke? For eksempel Mike, han sagde også til mig, Mike det han sagde også til mig, kom ned og hold camp hernede, mm. vi har masser af sparring, jeg er lige ja. med, om de højre fos og venstre fodser, ja. de, du ved, de skifter lige alle sammen, siger Ja, ja, men altså, der var også Anthony Joshua, og sparede også med Anthony Joshua, okay. ikke, i England i uh, det var sidste år. Det var sidste år, ja. ja. 2022, ikke? Og hvad var det i forbindelse med det? Fordi det er jo også <laughs> i et andet stort navn, det er jo det er ja, jo det ja, ja der ja. Inden for din... Ja, de kontaktede mig jo også. Ja. Øh, du ved, de kigger jo på... Øh, Gået fra øh, de kigger på boxrig og så videre, jeg ja. kan finde ud af, hvor, hvor, der, hvor, altså, hvor du... Øh, men den... også lidt, fordi du er jo en lille smule atypisk, fordi du er højfodsbokser, ja, ja, ja præcis, Southpaw, præcis, så, præcis. så, er den sparringsdel det. Er det formoder, at det er højst sandsynligt også, ja. fordi de skal møde en, som er højfodsbokser, at det er de mening at hive en, en sparringspartner ja, som, som kan ja, det. Ja, er det, det. Hvordan var der kontra Tyson Fury og Anthony og Joshua? Må der helt, det var, det var noget helt andet. Ja. Altså, Joshua er kæmpestor. Ja. Altså, man er fysisk okay. kæmpestor. Han har et kæmpestort hoved, kæmpestore arme, kæmpestore ben. Jeg er jo bare en, en, lille, en i forhold ja. til ham. Ikke? Altså, han har store lov og sådan noget. Ikke? Ja. Øh, boksemæssigt, ikke lige så god. Nej. Nemmere at ramme, ja. men slår fantastisk hårdt. Hold ja. da op og slår hårdt. Han er måske den, jeg har sparet med den nogensinde, der har slået allerhårdest. Så han slog vanvittigt hårdt. Okay. Altså, når han stod på armene, ikke? Ja. Puh, ja, ja. hårdt. Altså, så man skal... Det, det, der, skal jeg, man lige, der skal man lige komme i gang, før man lige sådan... Ja, man skal i hvert fald... Altså, meget god test på, hvis det, hvis det er, at man i dag ikke stod øh, overfor ham, ikke? Man, skal ja. ikke, man skal, man skal ikke? man skal ikke blive hængende i hvert fald. No. Så, så skal man passe på. Kim, nu snakker vi uh, sparringspartnere. Vi har sparket din uh, din kampe, din uh, din 14 professionelle kampe. Og uh, udover det så uh, så er du ikke længere en del af Team Saarden. Du er, du er gået til dig selv. Du du er selvstændig. Ja. Uh, forstået på den måde at du er blevet din uh, egen promoter. Og uh, på den måde så skal man jo også i princippet stable sin uh, sin egen kampe på benene og man skal ud og finde sin egen modstander. Og uh, til dem, som er hardcore boxefans, så, så ved de godt, at det er, det er en stor ting. Men øh, for folk, som ikke forstår det, så har du formået at få en af de fire store titelkampe til Danmark. Nemlig VBC-titlen mm. i Supersværvægt. Det var, det var den der Bridge away titlen Eller Bridge Away titlen ja. Ja. Øhm, Som er en vægtklasse, der er lige mellem Ja, som der den er den der, den der mellemting imellem, fordi... Sværvægterne er blevet meget store, ja. der, er, der, er, et stort gap, ikke? Så jo. de prøvede ligesom at... Og, og. det er en vægtklasse, der hedder hvad? 100... 101,5. 101,5. Ja. Og den tilkamp har du fået til Danmark? Ja. På et andet end øh, Dølle Fjelle Nej, det passer Nej. ikke. Nej, Ulyden. Ulyden. du blander ja. tingene sammen. Jeg vandt titlen, du vandt titlen den 16. september. Nu er jeg ved. det er rigtigt. Ja. Ja. Du titlen, ja. Du vandt titlen. Jeg vandt titlen den 16. september. Hvor var det henne? Det var nede i Nykøbing Det er rigtigt, ja. Det er gode, nu god Så du blander tingene sammen. Men hvad er det så den 5. maj? Fordi nu har du stablet en kamp på benene ja. selv. Endnu en kamp på Endnu en selv. kamp på benene selv. Der skal jeg skal boxe om IBF International titlen yeah. i Sværvægt. I Sværvægt. I Sværvægt, ja. Mod... Så jeg skal møde bag... Sefer, Seferi, Sefer Seferi, som, Seferi. Øh, som, har mødt, øh, som blandt andet har mødt Tyson Fury tidligere. Ikke? Ja. Æ, han, har, han har mødt øh, nogle, nogle, store navne. Hvordan er han sådan rangliste placeret i forhold til dig? Jo, men han er, han er, han er Øh, hvad, hvad ligger han? Jeg ved faktisk ikke hvad han ligger på, øh, men, men han er han er en han er en god test for mig mm. øh, i min i min karriere ligesom fordi jeg jeg skal mit main goal det er ligesom at jeg skal have de store kampe og jeg skal finde en måde hvor jeg kommer derhen til ja. de helt store kampe og øh, for ligesom at det så skal jeg blive nødt til at kvalificere mig ligesom på øh, at komme ind på ranglisten På de forskellige forbund og så videre ikke? Så, det, så derfor så skal jeg have nogle af de her de her lidt mindre titler øh, og det så, så, så vejen for at komme til de store titelkampe, det er simpelthen at tage titlerne i de mindre forbund? Ja, i fald, ja de mindre titler i forbundene, ikke? I de mindre titler i de samme forbund? Ja, okay. Ja. Hvordan hænger det sammen? Fordi det tror jeg også, jeg mener, jeg snakker en lille smule med Sarma fut om det. Men hvordan hænger det her sammen med de her titler? Fordi der er noget, så der er en international continental ja. titel, og så ja. er der... Hvordan, altså, hvad ser man ligesom, hvordan rangerer man det i forhold til... Altså, den her international titel, det, det kan man sige, det er den, det er den tredje højeste rangeret, ikke? Okay. Øh, fordi, så kan man sige, det er, det er jo forskelligt fra forbund til forbund, men så er der for eksempel øh, international så kommer der interkontinental så hedder det international så kan det hedde for eksempel WC, de kører med det der hedder WC silver yeah. som er den der direkte kvalifikation til om nu møder du verdensmesteren i næste okay. kamp ikke? der er andre forbund de kører med det der hedder interim titler yeah. som også er den hvor du siger næste det, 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 det næste den, den, du den kamp der møder du der ja. får du titelkampen ikke? Okay. så øh, så man kan sige sådan omkring omkring uh, rangeres nummer tre på i, i den tredje bedste titel i i forbundene og og det er jo sådan set bare for, at jeg kan kvalificere mig til, ligesom at de her store kampe, de kommer ud i fremtiden. Ikke? Altså, fordi det er, nu, nu, nu er jeg selv promotor. Ja. Øh, for mig som promotor, der handler det kun om én ting. Det handler faktisk kun om mig. Mm. Jeg vil så sige, at jeg er ikke er selv promotor, for det må jeg ikke være. Du har din bror med. Det er min bror, der er promotor. Ja. Så det er sådan en lille familieforetagende. Min bror han er, kan rigtig godt lide boksning, og har altid fulgt min boksning meget til, og har altid haft sin idé om, hvad, hvad, hvad jeg gør forkert, og hvad jeg kan gøre bedre, og de her ting ikke også. Så, så det er sådan en lille familieforetagende, hvor vi kører øh, vi arrangerer. En, øh. Og har han selv bokser også? Eller? Nej. Nej. Så ja. han har bare været med på siden, og ligesom fulgt med i din karriere, og ja. haft en idé om, hvad ja. du skulle gøre, selvom han måske ikke er bokser. Ja. ja. altså... Øh, øh, han har jo den samme, øh, som de fleste andre, der er født i 90'erne, den samme tilsvarede til boxing. Det er jo mm -hmm. det her med, at jamen, boxing blev vist i fjernsynet. Ja. Ikke? Øh, så, så vi har altid set boxing og, men, men han, nu er han, nu han promotor, og vi, og vi har et øh, vi, vi snakker, du ved. Og vi har altid snakket meget sammen. Det ja. Gør, vi, udover at vi, han er min bror, så er han også min bedste ven. Vi ja. snakker utrolig meget sammen om øh, altså vi snakker sammen hver dag. Ja. Øh, og det gør vi stadigvæk, du ved. Øh, og nu har vi bare det her, hvor vi går og hygger os med det her også. Ikke? Ja. Altså, og det handler sådan set ikke om at have en masse mennesker på kontrakt. Ja. Eller, noget, eller have nogen på kontrakt overhovedet. Det er egentlig bare et spørgsmål om at bygge det Det handler faktisk kun om mig. Og få lavet de her stævner. Og så giver jeg andre bokser der er i Danmark, som ikke, som ikke har nogen kontrakt, den samme mulighed, som jeg selv har. Øh, og de kan, de kan få lov til at købe sig ind på stævnerne. De kan ja. få nogle kampe. De kan selv bygge sig op. Jeg skal nok stille ringen og det hele til rådighed. Så det skal ikke koste dem ikke noget. Udover deres egen kamp koster ja. dem ikke noget. Og så er der nogle gange, hvor et... Øh, jeg har et sted, hvor der er nogen, der kan, der, hvor der kan, blive betalt noget. Du ved, det, det, er sådan nogle forskellige ting, hvordan det, det, det er med økono økonomisk. Ikke? Jo. Altså, det er jo ikke... Det er jo ikke en millionforretning, og det er heller ikke, en, det er ikke, noget, du bliver rig på. Og og at, det, er heller ikke noget, det er heller ikke noget, jeg tjener penge på. Nej. Altså, det, det, er, sådan set kun investering. Ikke? I, vi invester, i, i, du selv kan nå til det mål, Vi investerer du gerne vil. alt ja. i, min egen, i min karriere. Ikke? Ja. Men Døllefielle musemarkedet. Det bliver mm. du simpelthen nødt til at fortælle. Hvad er ideen bag det? Fordi jeg tror ikke, der er der er ikke nogen, der sådan lige kan se ideen i eller forestille sig hvorfor man lige vælger at lave en professionel titelkamp til et kammermarked, som det i bund og grund er, ikke? Jo, ja, det er jo det der. Altså det, det der sker, det er at øh, jeg starter, jeg, jeg får arrangeret mit første system, det er den 16. september, og det går det går udmærket. Der sker jo en masse ting bagved og så videre, men det er jo hvad det er. Mm. Sådan er det, når man øh, jeg går hjem. Jeg er færdig i en uge. Altså, jeg, jeg, jeg kan ingenting. Mm. Jeg, jeg, I og med min tidligere historie omkring de forskellige ting, så, så taber det rigtig hårdt på mig, det her. Men jeg går og snakker med en ven, øh, som, som er journalist, øh, og han, som har været sådan min sparringspartner igennem mange ting og sådan noget, så hvor jeg går og siger, hvad fanden, hvad skal der ske, mand? Hvad skal der ske nu? Ikke? Altså, fordi jeg kunne heller ikke, jeg blev også nødt til at ride videre på bølgen, ligesom, at nu, nu er jeg i gang og så videre, ikke? Mm. Øhm. Og så, og så, går jeg bare og brainstormer og i mit eget hoved, mens han går bare, nærmest bare lytter til i telefonen. Ikke? Og så, siger de pludselig sådan der, hvad, siger, hvad, med sådan noget amfiteater, eller sådan noget, du teater, eller et eller andet. Det kunne være det kunne, et eller andet helt anderledes. Og så tænker jeg, Dølle Fjellet musik, tænker jeg så. Så den lige op, så tænker jeg sådan, okay, det det, kan noget, tænker jeg. Så dagen efter, så startede jeg op på det, Fik jeg, fik jeg kontakt øh, til folk omkring det og så videre, og de var, de var sgu med på ideen de synes også, de, de synes, det var en... De lidt efter et nyt aspekt ja. til kravmarkedet, altså, og i min optik, så sådan noget som kravmarkedet jo, øh, jo nærmest oprindelsen af det her stærkmandsløft, og det ja, ja. her, øh, altså, de her ting også, ting det er jo det. Ja, det så... Øh, så vi, og nu gør vi det bare til en helt anderledes. Du ved, nu bliver det et eftermiddagsstævn fra kl. 12 ja. til kl. 16. Stævnet er færdigt kl. 16. Det er der, sådan, de har en et har kæmpe stort til. Ja. På sådan en almindelig fredag i store ja. bededage. Okay. Nu kommer der ikke til at være store bededage længere, men men sådan en almindelig fredag <laughs> ja. er der 50.000 mennesker på, øh, på, markeds, krammer, på, på, krammer på kravmarkedet på, på, det her. ikke. Ja. Så, øh, så det tegner sig jo til, at det kan blive vanvittigt stort, det kan også blive ingenting, ja, men altså jo, men, i det mindste så, så, så får folk noget underholdning. Muligheden ikke, er der i hvert fald altså, for det bliver Ja, kostet. ja, Ja, lige ja. præcis. Og så skal jeg jo bare skabe det bedst mulige program på benene. Altså, for det. Og det er det, jeg er i gang med. Det er det, du er med. Ja, jeg er faktisk færdig. Jeg skal, okay. Nu skal I okay. bare offentliggøres det, alle tingene. Det glæder mig, mig til at ja, ja, ja. Og, og, og se og høre lidt mere om. Ja. Og så ser man, øh, om man skal bevæge sin, øh, ja, sin krop til, til falster og til krammermarked. <laughs> Udover du øh, du har valgt at øh, og hvad kan man sige at gå egne veje så har du også valgt at øh, at stift træner i mellemtiden mm. op mod den næste kamp her. Mm. Du har øh, du har valgt måske den øh, mest kendte danske boksetræner tror jeg Paul De Ville ja. som har været i ringhjørnet for øh, Brian Nielsen ja. i hans øh, storhedstid som jeg tror næsten alle der følger med derude ved hvem er dansk sværvægtsbokser allemands i eje en, i en lang periode fordi han jo var så almindelig af person øh, og, øh, og har haft nogle kampe mod Mike Tyson og Evander Holyfield og, og ja. de her store navne, der var den der. Ja. Hvordan kom lysten til at sige, nu, øh, nu skal jeg ikke være i Herlev Club nu, øh, nu skal jeg have en måske en mere personlig træner, som det jo nok lidt bliver, mm. fordi det bliver bare dig og ham, det bliver ja. jo ikke en boxerklub. på er jo selvstændig og, og er stadig nede på nytårsvej i, ja, ja. i sats, hvad jeg ved, ikke? Ja. Øhm, hvordan kom det på benene eller hvad? men så altså først og fremmest vil jeg sige, at det her, det her brud der er med min tidligere træner, mm. der, er ikke, der, er ikke noget drama der er ikke noget dramatisk i det. Nej. Det er altså vi har altid haft et godt forhold, vi har altid været gode venner. Ja. Øh, men som jeg også snakkede om tidligere, det her med når man får børn, så sker der en hel masse ting i ens liv. Mm. Og øh, jeg kunne bare mærke, at det der med at træne de der aftentræninger ja. kl. 17.30 i klubben sammen med ja, en masse ja, ja. andre bokser og sådan noget. Det kunne jeg bare mærke, at det tidspunkt passede mig så dårligt. Det ville passe mig dårligere og dårligere, jo ældre, jo ældre ældre han bliver, jo dårligere og dårligere passer det mig. Ja. Så vi, vi snakkede sådan set. Øh, så brækker jeg tommelfingeren her i her i november måned. Ja. Og så hvad hedder det nu? Øh, og så kunne jeg bare mærke, at det der med at være hjemme faktisk betød rimelig meget for mig. Ja og være til stede der, når, når min kæreste nu kommer ind fra arbejde, og det her, alt det her madræs, og han skal i seng, og alle de her ting, der skete der bare. Og øh, så tog jeg en snak med min træner, min tidligere træner, Rachid Idrisi, og og, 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 vi havde en god snak omkring det, og han sagde til mig, vil du være han kunne sgu godt forstå det der med familielivet, fordi han har jo selv... Øh, han har selv, været far. Ja, selv været far. Altså, er selv, er selv far, selv er men, selv far, men, men hans far, selv er, er ældre nu. Ja, ja, ja. han vokst, øh, voks, næsten voksne børn, ja. ikke? Altså, øh, og da jeg, øh, jeg, havde, jeg havde kun en i mine tankerne mm. i mit trænerskifte havde jeg kun en i tankerne hvem der skulle overtage. og det ja. var Paul ja. fordi udover at Paul han selvfølgelig er en en god træner så er han også et godt menneske Bestemt. jeg har jeg har jo ikke jeg kender ham jo ikke virkelig godt Nej. men jeg har været ude forbi at træne nogle gange blandt andet med Christian Colombo ja. han havde en anden bokser på et tidspunkt også hvor, hvor jeg også var ude at sparre ja. også og jeg jeg, jeg kan godt lide hans, hans hans tilgang til sådan du ved generelt bare lige til ja ikke? Er ikke så meget. Nej, øh. nej. Og, øh, og så har han jo bare øh, Så sådan en proftræner. Ja. Altså han er ikke, han er ikke amatørtræner, han er, han er proftræner. Ja. Det, det er det, det, han har brugt al sin tid på. Ja. Og, øh, og så kontaktede jeg ham, spurgte om han var interesseret, om han kunne være interesseret i det. Hmm. Så sagde jeg nej. <laughs> så sagde han nej, han har sgu ikke tiden til det. Nej. Så fik jeg en mavebuse, og tænkte jeg, hvad fanden gør jeg så, mand? Tænker jeg, det var noget lort. Når man så tænker, jeg, det er i mit nye liv som promotor, som hvor jeg skal der skal sælge nogle ting og ja. sælge nogle sponsorer eller noget, så tænker jeg, nej for nej, det går ikke. Nej. Det kan jeg sgu ikke. Så jeg skrev til ham, vil du være? Øh, det skulle kedeligt at høre, men øh, jeg skal, jeg, jeg, altså, jeg møder op, opvarmet. Jeg skal nok gøre, du ved, hvad det Jeg gør, det jeg gør hvad der og jeg gør hvad der bliver sagt. Ja. Jeg lytter. Jeg vil bare lære. Jeg vil bare være bedre. Du ja. ved, jeg vil bare, du ved opnå noget. Ja. Ikke? Og så skriver han til mig, jeg ringer til dig en af dagene. Og så ringede han og så sagde han, nu. Og så startede vi op, så det er jeg sgu glad for. Altså, sure. det, jeg kan mærke, at det er det rigtige valg for ja. mig. Ikke? Altså, og det, kan... det, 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 det er nok det, der er ja. det vigtigste, det er jo, at du føler, ja. at du går den rigtige vej. Præcis. Og det kan, det kan jeg virkelig mærke nu, fordi vi træner nogle ting, som øh, jeg, jeg, jeg ved, jeg har brug for. Ja. Ikke? Også, og, øh, og så presser han mig hårdt presser mig rigtig hårdt. Fedt. Hvilket jeg nok også har brug for efter. Det en, også efter har været lidt, øh, måske lidt for komfortabel med... Ja. Og det bliver man jo indimellem. Det gør man. Det kan du ikke rigtig undgå. Jeg Nej. tror, man lidt sådan kan også i sin egen Præcis, så lille klokke. Præcis, at lulle sig selv stille ja, og roligt ja, i søvn, når man går og tænker, selv. jeg træner pisse hårdt, du ved, men, ja. men, i virkeligheden, så kunne man måske godt lige op... Øh, så man bruger for en, der lige står og pisser en og... Ja, lige præcis, Lige præcis. Lige præcis. Så han er i den 5. maj, ja. når du træder i øh, ringen ja. for, til din 15. kamp, må det så blive, ja. om IBF International til. Title. International title. Ja. Det, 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 det glæder jeg mig til at, øh, til at se. Og jeg, øh, jeg tror da helt sikkert, at, øh, at der er mange andre, som, øh, som kunne øh, få glæde af, at komme ned og se dig bokse. Nu har jeg jo selv haft æren af at stå i ringen med dig for lang, lang tid siden og, og spare med dig. Og, øh, og jeg synes, det har været fedt at følge, følge med i din, øh, din professionel karriere. Og, ja, og, øh, det der med Døllefjellet bliver også ekstremt tilgængeligt, ikke? Jo, for, for alle. Det gør det bestemt. her fra Danmark og familie og børn og, og hele kammermarkedet. Og det ja, krammer, er forhåbentlig for for en, en, en god dag med godt vejr og, ja, det og sådan precis. Ting. Precis. Inden vi sådan slutter helt af, så, så er jeg begyndt at åbne op for, at de folk, der følger med derude, de, de har mulighed for at stille nogle spørgsmål. Og, og dem har jeg så lidt tænkt mig lige at, at kaste lidt i hovedet på dig her. Og, og det første det er fra en, en fyr, der hedder Jonas Holm. Ja. som øh, har skrevet egentlig om øh, om du selv har et idol i boksning eller hvem der er dit idol i boksning eller måske har været et eller længere men oh, ja. har du? Jeg øh, jeg altså, jeg, øh, jeg jeg kan rigtig godt lide Lennox Lewis. Ja. Det kan jeg rigtig godt lide. Har det været ham fra helt fra starten at du ligesom har været? Øh... Jeg har altid godt kunne lide hans stil. Jeg synes altid han har været en øh, ja det har altid været øh, der har altid været noget over hans boksestil jeg rigtig ja. godt kunne lide En god øh, content boksestil. Men jeg har også altid været vild med Vladimir Klitschko, til trods for at folk, de synes, at han var, han var, han var røvsyg. Ikke? Men, men Lennox Lewis skal nok være det, det største idol. Det er, også, det er også et navn, som jeg tror, at i hvert fald folk fra vores generation ja. er ikke i tvivl om, hvem Lennox Lewis er. En Nej. fantastisk bokser, som gjorde sig godt bemærket på mange områder. Ja. Øhm, så det, det, kan jeg måske godt sådan i den Der er mange gode navne, men... men det er mange dem, gode navne, ja. Det er der, især, især for den tid, ja. er, ikke? Jeg, er også, jeg, jeg kan også godt lide de små vægtklasser. Ja. Det kan jeg også godt lide. De, eller de mindre vægtklasser. Ja. Er der noget navn, der sådan lige popper op i hovedet på det? Jeg, har, jeg har altid været stor fan af Floyd Mayweather. Ja. Jeg, synes, jeg, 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 kan, jeg synes, at øh, hans, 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 hans hjerne er jo en af altså de ting, der har ja, ja, ja. de gjort ham til en rigtig dygtig bokser. Ja. Så kan man, man hade ham, man elsker ham, men man, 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 man bliver jo nødt til at anerkende, at, at manden han kan noget helt specielt. Ikke? Jo. Øh, jeg har fået et spørgsmål fra Tobias Frimark, der spørger øh, om, hvordan tjener man penge på et øh, stævne, når nu er det gratis at komme ind til Dillefælde Hvordan får du det til at hænge sammen? Man tjener ikke penge. Men, Men, det skal løbe rundt alligevel jo, så ja, det må det være... Rundt, jo, altså det, det, gode ved det, det er, at øh, uh, Dødde selvfølgelig har, uh, er med i, Jeg uh, selvfølgelig har, har, har spyttet nogle penge i kassen, ikke? på uh, Kulbosund Kommune har spyttet nogle penge i kassen, uh, udover det, så, uh, så rejser jeg nogle penge uh, sponsorater. Ja. Så jeg sidder og uh, bruger tid på at sælge sponsorater, og bruger tid på at uh, connecte med folk, der åbner nogle døre, du ved, og... Uh, men igen, som jeg sagde tidligere, det er ikke et mål for det her boksning, at jeg skal tjene penge lige nu. Det er en investering mm. i, at de store kampe, de, altså fordi nu kan du se, den kamp, jeg bokser her øh, den 5. maj, den koster mig, den koster mig, den koster mig måske omkring 250.000 at lave. Ja. Bare, bare min kamp. Ja. Ikke? Jo. Så du kan godt se, det koster bare rigtig mange penge at lave sådan altså Og så er der jo alle de andre kampe ved siden af. Selvfølgelig. Altså, så, så, det er bare... Så, så, jeg skal bare frem på jeg skal bare frem på ranglisterne, så er mit mål jo sådan set opnået. noget. og er der, et, er der et overskud, jamen så ryger de højst sandsynligt direkte videre til næste stævne, fordi så der kommer jo stævnen til. Ja. Jeg, har fået, jeg har fået en, en, masse flere spørgsmål, men jeg vil lige slutte af med det sidste her. Jeg synes, vi har lidt været inde på det, men jeg har uh, Susanne Susan Holgersen, som skriver at hendes datter Linnea på 10 år, som er kæmpe fan af der gerne vil vide, hvorfor du altså er så sød og rar. <laughs> jeg synes lidt, vi har været inde på, at, at det, er, det, er, et spørgsmål om, hvem man er som menneske, men, ja. øh, men jeg synes, det er fedt, at øh, et skud ud til, til Linnea, som, som måske forhåbentlig lytter med her på podcasten, at hun, øh, ja. hun synes, du er en, en, en fantastisk person, og en, ja. man kan, en, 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 en god rollemodel, måske, som, som ja, en, det det. Det er dejligt. men det er dejligt, når folk de synes, man er sød og rar, så, ja. så jeg, jeg lever efter det der med, jeg lever efter det der med, at øh, du ved jo meget jo mere du bringer ud i verden jo mere godt du bringer ud jo mere får du også tilbage ikke? Ja. altså øh, altså jo bedre er livet bare altså du så altså det det er det jeg lever efter Præcis. så det er jeg bare glad for. kamp det har været en øh, kæmpe fornøjelse og øh, jeg glæder mig til at til at se din kamp den 5. maj og øh, hvem ved måske kan det være at vi kommer til at lave en par to jeg har jo, som sagt nogle flere spørgsmål og se også mere vi kan komme til at snakke om men øh, Tak fordi du havde lyst til at være med i den her episode. selv tak. Og til jer, der sidder derude og har fulgt med, som altid, så er jeg super taknemmelig for, at I gider at give et lyt her til Fight Talk. Husk, at I meget gerne må smide et like ned under, subscribe til kanalen, eller smide en kommentar. Det kunne også godt være, at du får dem til at svare på nogle spørgsmål, hvis der nu skulle være opstå nogle spørgsmål undervejs, imens I har hørt eller set episoden. Tak for det.